I åbningstalen, der indledte dette folketingsår, der satte det mål, at Danmark skal være uafhængig af fossile brændsler i 2050. Og på torsdag præsenterer regeringen så det, der vil være verdens første strategi for, hvordan det kan lade sig gøre i praksis. Med regeringens nye energipolitiske udspil, Energistrategi 2050, vil vi udbygge den vedvarende energi markant frem mod 2020. Vi skal have mere vindkraft, vi skal have mere biomasse, vi skal have mere biogas, og vi skal også gøre mere for at spare på energien overalt i det danske samfund. Blandt andet vil vi bygge en helt ny havvindmøllepark, Kriers Flak, som bliver tre gange så stor som Hornsrev 2, der blev indvidet for, ja, det vil vel kun små to år siden, og som dengang var verdens største havvindmøllepark. Krigers flagt vil kunne forsyne 600.000 husstande med elektricitet og styrke udvekslingen af energi med vores nabolande, Tyskland, måske Sverige. Vi vil øge brugen af biomasse på vores kraftværker, så langt flere danskere får en grøn varmeforsyning, og så vi øvrigt også understøtter et bæredygtigt, rentabelt dansk landbrug. Vi vil sikre større energibesparelser, når man renoverer sit hus, og gøre nye huse endnu mere energivenlige. Vi vil udvikle intelligente elsystemer, så vi i højere grad kan bruge strømmen, når den er billigst, og bedre styre vores elforbrug. De områder, jeg her trækker frem, det er jo områder, hvor danske virksomheder i forvejen står super stærkt, og hvor den globale efterspørgsel efter teknologiske løsninger med sikkerhed vil stige i årene, der kommer. Og derfor er Energistrategi 2050, som fremlægges torsdag, også et af svarene på, hvordan vi kan sikre ny vækst og nye jobs ø, i Danmark.